En andre steder? Ja, jeg spørger helt. Ja. Det kunne lige stoppe det gødt på det, hvis alle skal til at vaske. Ja. Hvor skal man vaske henne? Ja, det er jo det. Der er 2 håndvasker på toilettet, og så er der her i køkkenet. Og der er også en stor svand, der står til drikkevandsmål. Ja. Så man kan putte vand i, hvis der er. Det er også lidt, jeg skal prøve at undersøge, om jeg kan få et ordentligt skovmsøg på det næste gang. Ja, altså billigkonferencer, det er virkelig værd. Det er nogle store vasker. Den der med den store klap, der syr man klappen på, ikke? Ja, men tager ikke. Den syr den eller nitter fast på ryggen. Okay. Jeg kan også lave en lommer på det i tasken. En gang til. Jeg kan også lave en lommer på det i tasken. Ja. Men så er det tynde slange. Ja. Også godt. Ja. Ja, det er en praktisk slange. Det kan du godt tage. Ja, så. Det er hvad du vil gøre. Ej, hvor er det Man kan ikke prøve den anden vej. Går de i stykker? Jeg har kun badet om kappen. Nej, det er bare den løsning. Det var en ned af telefonen. Det er jo en telefon. Nej, det kunne være 2 ting. Hvad
Sådan her. Der er hele tiden 3 samlet, og så en ude i siden. Og det er altid den ude i siden, man skal starte med. Og så skal man vende den rundt under den første her til venstre. Vende den rundt. Ja. Skal den op over, så det bliver nederst. Når nu det er gummi, så er det jo elastisk, så er det vigtigt, at man holder det stramt samtidig med, at man fletter. At man bruger alle fingrene på det. Ej, hvor er det fedt. Det er helt rundt. Fordi så kan det blive forløst. Og det sjove ved det her er, at man kan faktisk gøre det temmelig brede dem her. Hvis nu man fletter en, der er 2 cm, så bliver det en ret tyk rem, som kan være en rem til en taske. Det er vel også de der kurve og de der store Kurve eller hvad, alt muligt, ikke? Det er meget stil. Og så kan man så eventuelt putte en snor ind i midten, for at holde den stiv nok. Fordi ellers så kan det blive for slap, når det bliver, hvis man laver den rigtigt. Det er det, man kalder ridepiskeflet, og den står også i den bog, som jeg har med. Men der laver hun det med snor. Det er jeg hele tiden tænkt, det er netop, som du siger, lige at få startet. Jamen, jeg skal selv i gang, og nogle gange så kan jeg også blive hyldet ud af det. Altså, jeg lærte det først, da jeg fik det i hænderne. Ja. Fordi jeg prøvede efter bogen, og jeg opgav. Ja. Indtil min søster, hun fandt. Den er heller ikke helt logisk, vel? Hvad? Altså, det ser nemt nok ud at flette, men det er at få startet, tænker jeg. Ja, og få det i hænderne, og så mærke, hvor det skal ligge. Ej, det er flot. Nu er det også en tyk slange, jeg har det er brugt. fantastisk fint. Man kan, jeg ved ikke, om I har set den anden, jeg har med, som er flettet med sådan nogle 8-taller. Der ligger derinde også. Den er også rimelig nem. Den ser lidt krøllet ud, for det er den første, jeg har lavet.